spiller den 3 skridt baglæns, inden man løber videre. Du kan bolden her, 3 skridt baglæns. Hej, jeg hedder Amalie Litau, og jeg spiller til daglig på BSS U18 DM hold, og så er jeg på U17 landsholdet. Og jeg glæder mig rigtig meget til at se jer alle sammen i U42.